Goddag til Tobis Freedom. Kender du dem? Det er den 6. september stadigvæk. Og jeg ved ikke, om jeg har ikke fået set videoerne igennem omkring ses der ans. Det er så længe siden, jeg har lavet det, så man beklager, hvis jeg har snakket om det før. Og hvis jeg har, så er det kun godt, fordi så er det bare på gentagelse. Men jeg har spekuleret, sådan er det, når man er alene eller aloner. Jeg behøves ikke venner. Det gør jeg altså ikke. Jeg behøves heller ikke bekendte eller kollegaer. Jo mere du er alene, jo mere har du tid til at reflektere og tænke og spekulere over, hvordan verden er skruet sammen. Og jeg skal snakke om musik, og så alligevel ikke. Jeg skal snakke om Rammstein. Fordi Rammsteins show er pyroteknik. Jeg har aldrig nogensinde set Rammstein live. Han har faktisk en sag med MeToo til Lindemann, som man ikke kan regne. Man kan ikke regne med MeToo, så jeg, det er alt sammen opdægtet crap, pis, lort, sejr, pis. Men det må være Tysklands største band ever. Det er jo hard rock, og de har lavet musikken til Triple X. Fire, fire! Og de har lavet en cover version af The Model og We All Live in America, som er nok deres største hit nogensinde. Men det, som jeg vil frem på, er, at den pyroteknik, jeg tror faktisk, de har været her, den brugte de, ja, det er ret, jeg er 100% sikker på det, at det brugte den samme pyroteknik, som Rammstein bruger, den bruger, har de brugt i Seest-ulykken og ulykken i Holland i 2000 i Enschede og i Anst 2011. De tre gange er blevet brugt pyroteknik. Man kan tydeligt se det, fordi hele området er spærret af. Ikke også? Men for man har overhovedet ikke lov til at kunne se ind på hvor fabrikken lå. Fordi nyhederne cutter af, så du kan slet ikke se, hvad der foregår herinde. Det er det, jeg mener, det hele har været spærret af. Jeg er ligeglad, hvor mange gange Seest-borgerne benægter det her lort, men altså, ifølge Seest, der bor der altså 4400, nu gentager jeg mig selv, der bor 4400 mennesker i Seest. Ja, og det var, og ifølge den officielle historie, så blev 2000 mennesker evakueret. Men hvor er de 1900 henne? Hvor er de? Gik de ligesom op i røg, eller hvad gjorde de, eller hvad skete der? Men jeg bliver ved med at snakke om den her historie, til folk fatter det oven i deres hoveder, at det ikke var rigtigt det her. I kan se det, mand. Det er pyroteknik det her, ligesom Rammstein. Det er fuldstændig det samme, mand. Fyrværkeribranchen eller fyrværkeriforeningen var med til at lave det her lort. Både Seest og Anst i Sønderjylland, som jeg ikke kan skrive. Fordi jeg har problemer med at skrive af. Så vil den gerne igen. Det var da mærkeligt. Jeg tror bare, at den skulle lukkes ned. Nå. Fedt nok. Den virker igen. Her har vi Ernst med de to borgere. Allan Schultz og Hanne Foss. Fuldstændig samme teknik. Jeg prøvede at ringe til Fyrværkeriforeningen igen og igen og igen og igen, og de tager ikke telefonen. Han hedder Carsten Nielsen. Han tager ikke sin telefon, fordi han er en ignorant. Han var med til at lave det her show, mand. Det var for flere regler for fyrværkeri. Mere kontrol og sikkerhed med borgerne, flere visitationszoner, mere frygt.
Vi skulle lige hente Danmarks svar på 911. Altså, helt ærligt, mand. Rammstein, ses. Det hænger sammen, det hele. Deres sceneshow er spektakulære. De er uddannede pyroteknikere. Jamen, det er det samme. Det er det samme som de her tre ulykker. Hvis man går ind og kigger på ulykken fra Holland, så vil man grine af det. Man kan sidde og grine af det. Der er fire brændmænd. Skulle jeg bøve sig. Ifølge den officielle historie var der fire brandmænd, der døde. Men du kan se på TV-billederne og beviser det hele, mand. Plantet hele lortet, mand. Og folk læner sig bare tilbage og siger, det gider jeg ikke interessere mig for. Det kan være ligegyldigt, fordi det er så længe siden. Det er længe, så længe siden, og det interesserer mig ikke. Og hvad får jeg ud af at debattere en gammel sag, som ikke kan finde hovedet hale i? Men det er jo fordi folk har nogle dumme nikker på begge sider. Nogle dundpapper. Nogle dundpapper, om de er vågne eller ikke vågne. Der er folk nogle dundpapper. Det er de. Fuldstændig, mand. Det her, det er bare en controlled demolition, forsikringssvindel og påsat brand og pyroteknik. Det er det, det var. Og der er fejl på fejl på fejl, og jeg gentager mig selv. Der er ikke nogen overvågningsbilleder. Der er ikke nogen lydfiler. Det hele er blevet brændt af. Der er ikke nogen billeder af fabrikken før eller efter. Der er heller ikke nogen billeder, hvor fabrikken lå, dengang den var der. Der er kun billeder, da den lå i, Kolding. Der er ikke nogen billeder, da den lå i Seest. Jamen altså, og hele området var lukket af, og de taber 284 tons fyrværkeri ned over sig selv. Sådan, mand. Det er gjort med vilje, og branden er påsat, mand. Fuldstændig hoax. H-O-A-X. Hoax. Distraction. Jeg aner ikke, hvad der ellers er foregået på selve dagen. Og folk, der bliver ved med at sige, det er synd for brandmanden, Max, det er synd for ham. Men hvad, gentager mig selv, hvad skete der med de to andre brandmænd, der kom til skade? Hvad skete der med de 85 mennesker? Ifølge Wikipedia, så var der 85 mennesker, der kom til skade. Hvorfor er der ingen brandbiler, der kører ud og ses? Hvorfor er der ingen af tv-billederne, hvor det viser, at brandbilerne kører ud og ses? Eller nogle tv-billeder, hvor ambulancerne kommer det nok mere indfaldende at sige, hvorfor er der ikke nogen tv-billeder af ambulancebilerne? Ambulancevognene, eller hvad skal man sige, kører ud og ses og videre til hospitalet. Der er ingen beviser på en skid, mand. Ingenting! Vi ser det! Se det! Det er pyroteknik. Det er det. Det er pyroteknik. Det er ikke nogen ulykke, det her. Det er plantet. Borgerne gik og klantede Kolding Kommune, fordi der skete en ulykke i Holland. Tre år før. Og der gjorde... Det gjorde de ikke noget på sikkerheden overhovedet. Nej, de lader dem. De fik lov til at opbevare fyrværkeri i N.P. Johannesen. Det gjorde de. Og hvad fanden var det? Tre af sektionerne var opbevaring til øl. Så de slet ikke fået lov til det overhovedet. De har haft ulovlig fyrværkeri liggende. Og det fyrværkeri har været fuldstændig identisk med det i Holland. Jeg er ret sikker på det. Nej, og hvad skete der med fabriksarbejderne? Nej, de taber bare det ned over sig selv. Intet informationer, hvad der skete med de to fabriksarbejdere. Fejl på fejl på fejl på fejl på fejl på fejl, mand.
kæmpe hoax, mand. Kæmpe distraction, mand. Der er sket noget andet, som var større, som masserne holder os væk. Medierne holder os væk, ikke masserne, omvendt. Pyroteknik, kære venner. Pyroteknik. Læser lige, hvad det betyder. Pyroteknik, der lærer mig at bruge materialer, der undgår en ekstroterm kemisk reaktion ved at producere varme, lys, gas, røg eller lyd. Personer med ansvar for sikker opbevaring, håndtering og funktion af pyroteknikiske enheder, pyroteknikere. Pyroteknik inkluderer fremstilling af fyrværkeri, tændstikker, komponenter til airbags i biler, gasopbrænding i mineindustrien og nedrivning. Kan I høre det, mand? Nedrivning. Desuden kan pyroteknikker også lave speciel effekt i film, sceneshow med ild og nødraketter. Så det har været en kontrolleret nedrivning, ligesom 911. Fuldstændig det samme lort. Og folk læner sig tilbage og piller sig i dællen og siger, det var det. Kigger lidt på de der sellouts på tv, sådan nogen som Johannes Langkilde, eller Christian Høgh Andersen, eller Michel Belage, eller Hans Pilgaard. Nej, det er så nemt, mand. De fortæller jo sandheden, det hele, mand, og holder os væk fra den, mand. Pyroteknik. Så er det en af jeres ruder for fanden, mand. Jeg er træt af at blive ved med at gentage mig selv. Det er som om, at folk ikke fatter noget i Danmark, mand. Er de helt væk, eller hvad? Fatter I overhovedet noget? Nej, det virker ikke sådan, i hvert fald. Nå, slut herfra. Det var kun fordi, jeg ville tale om bandet Rammstein, som har brugt de samme teknikker som Seest og Anst i Sønderjylland og Enschedard i Holland i 2000, den 13. maj 2000, som var 3 år før Seest. Så, slut herfra.